Goddag og velkommen. Hvem har du med i studiet? Vi har Gonzales med i studiet. Okay. Hvad laver du til i hverdagen? Jamen, jeg er professionel kidsflyver. Hvordan kan man være det? Jamen, altså, det er en sportsgren. Den er forholdsvis ny, men jeg er stadig gået til den i 50 år. Ja. Farvel. Nej, tak. Tak for i dag. Tak for det. En ny studie. Kom Jens. Hej Jens. Altså, er du også? Ja, jeg er også professionel pilot. Jeg er professionel. Papirflyver. Og den er også god til at flyve langt og holde sig højt op i luften. Hvad hedder den? Den hedder sådan Power. Det er den nok. Altså, hvad hedder han? Han var lige før. Han fortalte jo, at han lå nummer 1 på ranglisten i verden. Hvad lægger du på? Nå, men det kan man se på min trøje. 04, så. En slags klub? Ja, det står på min trøje. Spirit and Culture for Adventure. Ja. Hvordan ligger de sådan på den danske liga? Og vi ligger sådan rimelig højt op. Okay, altså hvad plads er det? Og det er 4. Ud af hvor mange? Det har jeg ikke talt på endnu. Har du noget, du gerne vil fortælle om sporten? Andet det er en supersport. Kan du give et råd til de unge flyvere ude bag skærmen? I får aldrig sådan en så god som den her. Yes. Og tak for i dag. Vi er i dag taget ud til VM i papirsflyvning, og debutanterne er i fuld gang med ham op. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få hivet en herhen til interview. Nej, der. Gonzales, jeg kan huske dig tidligere fra studiet jo. Ja, jeg er kommet tilbage, og nu skal de have nogle bank. Jeg kan se, du har taget Ja, det er den der Wildebeest nu. Ja. Jamen, det er meningen, at den skal flyve på helt over enden. Okay. Den er ret god, eller hvad? Jamen, den er totalt fræk. Prøv at se formerne på den. Og den er lynhurtig. Men den er ikke særlig god i blæsvejr, så jeg må håbe, det stiller lidt af. Ja, jeg kan godt se det. Er der nogen af de der konkurrenter, ser de gode ud? Altså, ham er jeg rigtig bange for. Han har en fræk opvarmning. Altså, men ellers så ligner han en bøv. Og kommer nok ikke nogen vej. Og ham der, ja, han er nok ude af konkurrence, før vi begyndt. Okay. Held og lykke. Mange tak. Ja. Er der noget andet, du gerne lige vil sige, inden vi afslutter? Ja, jeg river dem rundt i røvskægget. Okay. Nej. Gør her, venner. Hey, Lars. Ja. Sluk. Film mig. Nej, jeg skal bare også snakke. Gå hen og snakke med mig, Oliver. Film mig. Det er lige inden, at de skal til at kaste, og vi kan se, det er godt at sige, at sådan nogle sportsmænd også godt kan være gode venner. Film. Ja. Kloge er de ikke. Der kommer Lars med Henning. Kommer. Han falder! Henning, den... Nej! Må vi høre dommerens ord? Dommer. Og nu har vi Jens med power. Han klarer sit første skud. Den fejler. Virkelig dårlig kast af power. Den fløj ellers godt, der til opvarmningen, men som vi kan se det nu, Det var ikke særlig godt. Der ligger Henning foran power, men Gonzales og Wildebeest kan nå at ændre det. Gonzales gør sig klar. Dommeren beder ham om at gå væk. Han kan klare sit første skud. Gonzales, han kaster! En utrolig kast! Den var dobbelt så lang som Henning! Utrolig! Vi står lige med vinderen af første runde her. Hvad vil du gerne? Har du noget at sige til det? Jamen altså, det er jo det jeg siger. Den er fænomenal. Ingen kan overgå den. Den har jo næsten nitro i røven. Det var jo et helt utroligt kast. Jamen, Altså, Jamen, der gik selv ud over mine forventninger. Den nåede de der 20 meter længere, end den plejer. Normalt plejer den jo kun at tage de der 43.000 kilometer rundt om jorden. Ja.
Men i dag fik den lige 20 meter længere, så i dag fik de rigtig baghjul. Det skal jeg nok sige. Men det er intet afgjort endnu jo. Nej. Det var kun første runde, så Ja. held og lykke i de 2 andre runder. Mange tak. Nu starter anden runde, og det er Jens med power, der gør sig klar. Der er så god tid. Han får den kastet. Ikke særlig godt kast. Lad den ligge, siger dommeren. Og ja. Yep, og så nu det næste kast. Det er Vællepeteren fra sidste runde. Han har i den runde 1 point, fordi han kom på anden pladsen. Og han tror, der er nogle fans med, men jeg tror det meste er Gonzales fans, der er med. Og han gør sig klar til at kaste med Henning. Han kaster! Nej, hvad laver den? Den udmærket kast. Sidste vinder, eller sidste rundes vinder. Gonzales med Wildebeest. Gør sig klar. Han har sine små ritualer. Han gør sig klar. Og han kaster! Virkelig et fail af Gonzales. Lige så godt som hans kast var før, lige så dårligt var det der virkelig. Nu her anden rundes vinder. Lars. Ja, jeg vil også noget rundt, fordi jeg hørte efter vinden. Det er derfor, og jeg har lige lavet en ny en. Ja. Hvad var det, der gjorde Henning så speciel? Nå, men det var fordi den døde. Og den var bare så god. Den fløj helt jorden rundt, og så landede derhen. Okay, hvad hedder den der så? Den her Benny. Okay. Så held og lykke med dig og Benny. Tak. Og vi kan klar til en 3. runde. Debutanterne kan klar til den 3. runde. Vi starter med Jens og hans power. Ja, det var meget flot i forhold til hans tidligere kast. Nå, men ja, han har så stadig 0 point, og han kan faktisk slet ikke nå at vinde Han har 1 point. flyvningen her. Han har 1 point. Nå ja. Det kan være, han kan nå at stå lige. Og nu har vi Gonzales med hans Wildebeest. Yeah. Og han har lige nu 3 point mod, så Lars' 4. Så det bliver et spændende kast. Ja, men i dag har jeg tænkt mig, her er den sidste runde. Nu kan jeg vinde. Jeg har tænkt mig at flyve rundt om jorden. Ja, kom så. Hold da op et kast. Hvor er den? Hvor er den? Ja, det er jo Hvor er det. Jeg så den lige 50 km derudad. Den er på vej nok lige om lidt. Der var den. Ja. Yeah. Det er Wildebeest, den har været hele jorden rundt. Ja, det er det, jeg siger. Den er Man sensationel. Man kan godt se, at det har taget lidt på den. Ja, den skal lige hjem og repareres. Men nu ligger du sådan set på første. Ja. Og det er... Lars med hans nye Benny. Den skal til at gøre sig klar, og han skal virkelig kaste et godt kast for, hvis han vil vinde langkast. Han gør sig til at kaster. Han fejler fuldstændig, og han ender faktisk på sidste her. Og ja, må vi lige... Ja. Hvad så? Jamen, det er lækkert. Jeg er mester igen, som jeg altid plejer at være. Det er jo 11. gang.